det at opretholde et seksuelt samliv og nærhed og intimitet er vigtigt for de fleste af os. Det er vigtigt, fordi at det er med til at give dig en følelse af overskud, fastholde hvem du er, og det kan være med til at øge din livskvalitet. Og alligevel så ved vi, at rigtig, rigtig mange hjertepatienter oplever angst eller usikkerhed omkring genoptagelse af seksuel aktivitet. Faktisk er der 50% af alle mændene, som synes, de har fået seksuelle problemer, og en fjerdedel af alle kvinderne oplever at få problemer. Det kan være fysiologiske begrænsninger, som manglende eller udeblivet rejsning hos manden. Hos kvinden kan det være tørhed i skeden, manglende opsvulmning eller smerter ved samleje. Det kan også ofte være tanker, spænd og ben. Første skridt er at erkende, at der er nogle udfordringer eller problemer. Kunne tale med sin partner og så få den hjælp og støtte, man har brug for. Det kan man gøre ved at gå til sin egen læge og tale med egen læge om de her ting, eller man kan ringe til rådgivning i Hjerteforeningen og få vejledning omkring videre færd.